så er vi tilbage. Det bliver en begivenhedsrig uge. Jeg skal en masse. I dag skal jeg over og fejre min gode ven Rasmus, som bliver bachelor, færdig på læreruddannelsen, hvor jeg også går. Og ellers kommer jeg bare til at opdatere løbende om alle de forskellige ting, vi skal lave i løbet af ugen. Det begynder at pisse ned, så jeg står lige og venter med min cykel her. Et terræn lige er faldet lidt igen, så vi kan komme videre, for det bliver plads på, for jeg har ikke jakke på. Hej vloggen, vi er i Humlen. Det er fødselsdag. Ikke det der. Jeg skal ikke på ham der, jo. Han kan ikke finde ud af det. Hele ugen, så filmer han. Du skal være klar, når det der... August, hvad tror vi reaktionen er til, når han kommer ned? Gråd, glæde og 12 fingre op hjemme fra 12. Hvad tror vi reaktionen er, når han kommer ned? 10. Vi tror, at de er super glade, og vi er super spændte. Nu er vi færdige til Rasmus Bachelor, og nu er jeg på vej hen til Klovns Bodega, hvor jeg arbejder, og skal mødes med en kollega, og Mathias, min roomie, og skal lige drikke nogle øl, og så skal vi bare hygge. Så blev klokken også 3. Jeg har været i seng hele morgenen. Vi tog videre, det blev sent. Nu er klokken 3, så nu skal vi lidt i gang med dagen. Jeg skal gøre lidt rent i lejligheden og skal til fodbold senere. Gøre lidt rent, så Mathias skal komme hjem til en ordentlig lejlighed, når jeg kommer hjem fra arbejde. Så det vil jeg gøre nu. Vi kan se, så er sådan 2 drenge, der holder på sammen. Der kan I godt stikke noget opvask op, så jeg skal bare i gang med at vaske op nu. Og jeg tænker, hvad lytter du til? Altid Hav Kamal, eller hvad hedder det, Thomas og Emil, Livets Følge, banger podcast. I dag skal jeg ikke så meget. Jeg skal hen til min søster nu og aflevere en blazer, som hun skal låne til et eller andet festshow. Og senere skal jeg hen og fejre min kærestes rigtig gode veninde Roses bachelor. Jeg tror ikke, jeg filmer det overfra, men vi går lige en tur hen til min søster. Kan vi lige gå hen og sige hej til hende. Skal du have et par drugs? Det skulle da meget til. Jeg synes, de er seje. Der er sådan lidt middelalderen mand over det. Er det ikke det? Det er lidt sådan nogle, de hedder sådan Fisherman. Ja, lige præcis. Hvis man tænker, hvad lytter min søster til? Så har hun en masse LP'er. Så er der Taylor Swift. Finder vi der er Taylor Swift. Taylor Swift. Taylor Swift. Taylor Swift. Meget hende der. Ja. Og der. Hvad sammen med min søster? Hun skal ned have en Too Good To Go. Så skal ned have noget... hvad fanden er der i din Too Good To Go? Grøntsager forhåbentlig. Okay, det er spændende. Det er spændende. Nu er jeg gået fra min søster og på vej hjem og skal finde et outfit til Roses bachelor senere. Så jeg tænker lige, at vi skal op og finde et outfit sammen og lige se, hvad der
hvad jeg skal på, ikke? Første valg, det er den hvide skjorte. Sådan et sommerlig med nogle striber, jeg har købt i genbrugen. Og det er altså fucking svært at finde skjorter, fordi jeg har så mange. Men det smarte, for eksempel med at have en kæreste der, så skriver man bare lige til dem, og så har man det svar hurtigt. Så har vi nummer 2, sådan et morfarfarver-ish. En skjorte jeg elsker, lidt mere casual, ikke så festagtigt, men egentlig jeg faktisk også bruger meget til hverdag. Jeg kan godt lide den tørpen og sådan. Også købt i genbrug. Man kan finde meget guld i genbrug. Men ja, det var nummer 2. Jeg tror måske jeg går med den her. Jeg skal lige se an. Og så har jeg den her fra Mads Nørgaard. Blåstribet. Master Gloss Casual. Og den jeg elsker at have på. Men nu har jeg lige fået en besked fra Isa. Og hun siger, at jeg skal have den hvide på, som var i første klip. Fordi jeg skal have den blå jakke ud over, jeg kan lige prøve at hente den 2 sekunder. Vi ender med at køre den hvide skjorte. Og så kører jeg sådan en blå workwear jacket ud over til bare senere, fordi nu er der 22 grader. Ja, så det bliver det her. Vi skulle lige fanget Isa på et smilekort, og nu er vi på vej hen til Roses Bachelor. Og det blev ikke den skjorte, som jeg sagde i videoen, fordi Isa kom hjem, og så sagde hun lige en anden skjorte. Så det blev det. Ja, det blev det. Nu var jeg over til Rose, og der skal være hele aften med hygge. Så er det fuld og danse, og så bliver det fucking godt arrangement. Så vi ses derovre.